ikke noget lignende. Nej. Aldrig. På få timer steg vandet til næsten 2 meter over normalt. Det her både ødelagt både og bådebroer for millioner. Her billeder fra stormfloden, da den ramte Gilleleje havn. Bådene begyndte så at rive sig løs. Sten Ballenstein var hurtig med et kamera i går eftermiddags på havnen. Bådene bankede sig igennem broerne, en efter en, og hvor det så til sidst er kommet herop på land. Fra morgenstunden er 40 frivillige i gang med oprydning. Flere bådejere får sig en slem overraskelse. Den er lige til at køre på lossepladsen, så jeg er oppe og tømme den for værdier nu. 15 lystbåde har skader. Flere af dem kommer aldrig på havet igen. Det er ubeskriveligt. Jeg havde en marker ude og kigge på den i går formiddags, hvor det også blæste voldsomt. Der var ikke noget, der lå den fint i vandet. Så jeg regnede med, at jeg skulle op og prøve at hive den ind her i dag. Og så lå den herinde i bunken sammen med alle de andre. Vandet stod næsten 2 meter over normalt vande. Bådene river sig løs og ødelægger bådbroer og driver på land. Det sker jo på grund af den høje vandstand og bølgerne, vindretningen er lige ret ind i havnen. Så det laver nogle bølger så store jo, og så bliver fortøjning og det hele det bliver jo slidt i stykker. I havnen stod der flere øjenvidner, som blot kunne se til, mens den ene lystbåd efter den anden blev splintret mod land. Og så prøver at få noget af det elektronik, der måske kan reddes, taget med hjem nu. Motoren og sådan noget kan der være håb om, den kan bruges, men det må forsikringsselskabet jo vurdere. Det er ikke alle bådene, som er forsikrede. Ejerne af de både kommer til at hænge på regningen for både bjergning og de skader, som er sket på båden. Ja, alene udbedring af skaderne på havnen anslås til at løbe op i 2 millioner kroner.